skal have rockpoeten Bono på scenen, og han kommer her. Hej Per. Jeg har skrevet den her bog, der hedder Ny Jord. Den er udkommet her for ikke så lang tid siden. Og jeg har lavet et lille samarbejde med 1000 Sole her, hvor jeg skal recitere et digt, mens de spiller deres funky rockrytmer her. Og vi har øvet en gang, det var i mandags, det gik hamrende godt. Og hvordan siger man, at premieren den skal være bedre end prøven. Men vi er bare fuldstændig klar. Jeg er fuldstændig klar, tror jeg. Ja. Jeg tager den lige fra bladet her i hvert fald. Der var en gang, du var bange for hjørner. For hvad der kunne gemme sig bag ved dem. Så du var klar til kamp, når du nærmede dig. Imod hvem som helst, der sprang frem. Og hver gang du nærmede dig et nyt hjørne, så var alle dine muskler spændt til enten at flygte eller kæmpe. Og du blev mere og mere betændt. Og du stod der i saksen hver eneste gang, som om du mødte lige det, du ikke ville. Og du ramte det værste igen og igen, mens du udsultede livets kilde. Men du kæmpede flot og sejrede stort over enhver, der kastede en sten. Og du tonsede dig ud af for hver sejr du fik, så du faldt over dine egne ben. Men nu vender det hele vejen rundt, for nu er det slut med at kæmpe. Du kan skabe med lys og med kærlighed, uden at gå med list og lempe. Og nu kan du gå i ro og i fred og skabe ved hver eneste kant. Og nu kan du skabe dit eget liv og fejre, at kampen forsvandt. Tusind tak skal I have.